simpelthen giver os alle sammen den sang på hovedet igennem hele kurset. Hvad er det, så siger? Og siger, så vi alle sammen får den på hovedet, så tænkte vi, at vi skulle synge den for at hylde hende. Men inden vi lige synger, så har Karsten lige en øvelse, vi lige skal gøre. I tirsdags, der var vi jo nede. Jeg troede, vi skulle ned og se, høre og sang. Det var fandme ikke sådan, det blev. Det blev de også, der skulle underholde. Det havde jeg jo ikke regnet med. Så derfor, for når du skal synge, så skal vi lige alle sammen gøre det, at rejse os op. Og nu er vi jo alle sammen i bil, garanteret. Og vi kører japanske biler, så vi har der lige hænderne op her. Og så nu, når jeg så tager vi 3 gange, så råber vi bare Honda dernede her. Er du klar? Honda! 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 Så tror jeg, vi er klar til at synge. Okay, klar først. Ja, det er godt, det er langt. Ingen tæmmer mig, som du gør. Alle ved, at du kan smukke op din lille finger. Sammen var vi 2 vilde dyr, nu var stukket. Og så var det, klokken var lidt i 5. Sig sig så stod hun der. Sig og alle folk nu siger, hun var ikke selv mere. Men det var min far. Jeg var lidt for længe om at sige nej. Hun kyssede mig på munden, jeg har dummet mig.